En ting, der mangler. Ja, vi mangler nogle plakater. Vi har lige fået det renoveret herovre. Plakater af nøgne damer, må vi nok. Det har vi også arbejdet på. Vi har haft nogle drenge derovre, der har arbejdet på det. Men vi har jo også vores damer i værkstedet. det har I sørget for. Ja. Tak skal du have, Mads. Så skal vi have fat i Christian. Og Christian, det er dig, der sidder hernede. Hvad er det, du har gang i her? Vi prøver ved at få liv i den her go-kart her. Er det din? Nej, det er det ikke. Det er min kammerat, der står her. Det er vel lidt et sjovt projekt, for der er en anden motor, man prøver at pikse lidt sammen ved at få to ting. Lad os lige se, hvad du har liggende herovre. Hvad er det? Det er en motor her, der prøver at splitte ad. Og den fandt vi ud af, den fungerede heller ikke alt for godt. Så den havde de haft liv i her sidste dag, og så prøvede vi på den igen for at få den til at køre ordentligt. Christian, det ser ud til, at I hygger jer herovre. Hvordan har du det med, at I har det her sted? Det er kanonfedt. Sådan en rigtig fristed. Hvordan det? Prøv lige at fortælle lidt mere om det, altså fristeder, og det er fedt at være her. Hvorfor? Jamen, fordi vi har hele tiden mulighed for at komme over, så snart vi er fri. Altså, vi kan bare hente nøglen. Altså, der er det store værksted herinde på Hette, hvor der svejses sådan noget, men det er kun at lære noget med. Og ellers har vi mulighed for hele tiden at rende over og lege med sådan noget her, og sjove ting, vi selv har med. Altså, er det en fordel, at der ikke er nogen piger her? Nej, det kan også være hyggeligt nok. Nå. Det er jo rart, at der er nogle damer med i værkstedet. Så. Det er godt. Tak skal du have, Christian, og god arbejdsløs. Jo, tak. Værkstedet her, det er jo bare en af de rigtig mange ting, man kan lave her på Ladelund Efterskole. Tidligere i dag så var vi ude og kigge på to af de andre ting, som man kan have som linjefag her på skolen. Det var ridning og så noget, der hedder friluftsliv. Niels Christian, hvad er det, vi har gang i her? Det vi har gang i, det er vores linjefag, der hedder friluftsliv. Hvor man er udenfor og udnytter naturen og bare har det hyggeligt. Men hvad så den leg, I har gang i her? Hvad går det ud på? Det er sådan noget, der hedder sneskydning eller skiskydning. Altså hvor normalt skal man det på skistrøjer. Men det vi så gør her, det er i stedet for at løbe en omgang, som vi gør sidste gang, så kører man så bare frem og tilbage på de her kælke. Ja. Og så får man sådan nogle point altså for hver gang man har været hen og skyde med gevær og sådan noget. Nu har I så lige været ude at løbe, så I puster rigtig meget, der er pulsen op. Og hvad er så fidusen med, at I skal stå og skyde nu? Jamen, så har vi pulsen op. Det er svært at holde luftkørende dige og sådan noget. Og buen lige? Ja, også buen. Det er nok den nemmeste at være sammen. Så, men det er sjovt. Jamen lad os se. Ja, sikkert ned. Vi skyder ud. Har du været hen og trække en slæde? Ja, det har jeg været. Og hvad er det svære så ved at ligge her? Man skal have pulsen helt nede. Så bare det helt stille og roligt. Et andet af linjefagene her på efterskolen, det er ridning, og det er faktisk noget af det, som efterskolen er kendt for. Det er i dressur i dag. Vi skifter lidt mellem, om det skal være dressur eller spring. Og det er eleverne også selv lidt med til at bestemme, om de gerne vil det ene eller det andet. Så i dag er det dressur. Den her efterskole, den er jo kendt for sin ridelinje. Hvad er det, I kan? Jamen for det første, så har vi rigtig gode faciliteter rigtig tæt på. Det ligger jo lige et spytklat fra hinanden, ja. Så eleverne har hestene tæt på. Og så har vi, i og med at det også er en klub, som fungerer ved siden af, så har vi rigtig gode faciliteter her. En af pigerne er faktisk lige faldet af hesten, og vi har fået lov til at gå ind og snakke med hende. Du faldt af hesten? Ja. Nå, hvordan har du det? Jeg har det fint. Der er sket ikke noget, så den er bare blevet lidt vild. Hvad skete der egentlig? Den tager hovedet ned, og så kan jeg ikke rigtig gøre noget. Jeg skal have hovedet op på den igen, men så den skyder ligesom ryggen i sådan en bue, så jeg flyver som en frisbee gennem luften. Så jeg lander på ryggen og slår hovedet ind i barrieren, altså ind i væggen. Så har du slået dig? Ja, slår lige hovedet, og så har jeg en rygskade, så, men ja, altså den har aldrig gjort det før, så jeg bebrejder den ikke for det. Den er bare glad. Han er bare en glad lille dreng. Hvad laver du fredag aften? Vi er der direkte, sender hver fredag fra et sted i vores del af landet. Fordi til det er vores store lyst. Hvad synes du, vi skal komme og lave fjernsyn om? Store damer og danser. Sæt til tip til tvsyd@tvsyd.dk. Vi er der direkte hver fredag kl. 19:30 på TV Syd. Ja, hvad hedder det, I har gang i her? Vi er i gang med at spille Twister lige nu. Så Twister, ja. vi er godt viklet ind i hinanden. Ja, jeg sidder lidt faretruende sted her. Så Kan I hygge jer her? Vi skal hen og snakke med forstanderen en gang til.
Steffen Pedersen, noget af det, jeg gerne vil spørge dig om, må jeg rykke mig ind her igen, det er, hvad det er for nogle elever, der er her på skolen. Fordi tidligere, så havde man i hvert fald et indtryk i offentligheden af, at det var måske dem, der havde det lidt svært, der kom her. Hvordan er det i dag? Eller prøv lige at fortælle den udvikling, der har været der. Jamen, det er rigtigt. I gamle dage, det er måske 20-30 år siden, faktisk, da jeg startede som i efterskoleverdenen, der er det rigtigt, der var det sådan, de der børn, som havde problemer med det hjemme med forældrene, eller ikke kunne finde ud af at gå i skole, sådan. Det er meget, meget ændret i dag. I dag er det jo virkelig målbevidste unge mennesker, der vil ud og have en oplevelse, som de kan bygge deres ungdomsliv videre på. Og det er ressourcestærke unge mennesker, og de kan så mange ting. De har så mange talenter. Så det er virkelig unge mennesker, der vil noget. Men du siger jo, du vil også gerne have alle slags elever. Jamen helt sikkert. Helt sikkert. Som Grundtvigs efterskole der er det vigtigt, at vi har alle sammen. Fordi vi som efterskole jo også har et socialt ansvar. Vi skal jo selvfølgelig tage os af alle de, der melder sig ind. Og vi har jo 255 skoler, og de er jo 255 efterskoler. De skal jo være forskellige, og det er netop vigtigt, at forældrene vælger netop den skole, der nu passer til deres barn, og måske med særlige behov. Vi har jo special efterskoler, så det er vigtigt. Hvordan ser du egentlig fremtidens efterskole? Hvad skal der til for, at efterskolerne de overlever? Jamen, jeg er helt sikker på, at vi stadigvæk har behov for, selvfølgelig, at Folketinget fortsætter den tradition, vi nu har haft igennem 130 år med de frie skoler og det frie skolevalg, som jo ligger i grundlovens paragraf 76, hvor det handler jo om, at forældrene selv kan vælge, hvor de skal have undervisning. Vi har jo ikke skolepligt her i Danmark, vi har undervisningspligt. Og der er det jo vigtigt selvfølgelig, at vi stadigvæk får den støtte, og at forældrene stadigvæk kan få den støtte. Fordi i frie skolevalg, der ligger det netop, at enhver familie skal have mulighed for at sende sit barn på netop den skole, man ønsker det. Det er vigtigt. Jeg vil gerne lige spørge til dig også, Steffen. Du bor jo her på skolen, lige ovenover et eller andet sted her. Hvad er det, der gør det for dig? Altså, hvorfor brænder du for det her? Jamen, det har lidt at gøre med en livsstil. Det er jo sådan, at her i efterskolen, vi er jo en fri skole og kan gøre sådan set, hvad vi vil, inden for lovens rammer selvfølgelig. Men det betyder jo også, at finder vi på noget skørt i dag, vi vil lave i morgen, så gør vi det. Vi kan være meget spontane. Det er et sted med liv og glæde. Jeg plejer at sige, så længe jeg har elever, så lever jeg. Og du siger, at du lever allermest, når du faktisk er på tur med eleverne. Helt sikkert. Altså de bedste stunder, jeg har med eleverne, det er jo, når jeg kan sidde rundt om bål, eller være på en tur i norsk fjeld med dem, eller spille musik med dem, altså lave nogle ting med dem. Det er jo der, jeg møder dem, både i øjenhøjde, og kan spørge ind til dem, og de kan spejle sig i mig, og jeg er jo en form for rollemodel, det bliver jeg selvfølgelig. Og jeg bliver jo også en form for reserveforælder, når jeg er her. Og det er det liv, det hele liv, med både undervisning og samvær, der er så spændende ved at være i den her verden. Steffen Pedersen, tak skal du have, og tak fordi vi måtte lave en udsendelse herfra. Selv tak. Tak for besøget. Vi kan se, at hyggen den fortsætter selvfølgelig her på Ladelund Efterskole. Programmet derimod, det er ved at være slut. Udover mig, så har Klaas Adel lavet det her program. Klaas han kører kamera og står lige bag ved mig her. Ude i sendevognen, der sidder hvad nu han hedder, Chris Petersen og Michael Nielsen. De sørger for, at lyd og billede det kommer hjem til jer. Jeg hedder Søren Laursen, og jeg vil bare sige, hvis jeg har råd nogensinde, så sender jeg mine børn på efterskole, selvom det bare er hundedyrt. Tak for i aften. Hjertet